Og for at forklare, hvorfor det er, at jeg mener, at man ikke kan svejse ned igennem limen, så giver det ikke nogen mening, at nogle mennesker tænker, jamen vi skifter den kun hertil. Hvad med det der? Det rust, der sidder der, som sidder på alle tankdæksler, vi har taget af. Og mange flere end dem her. Men alle dem, vi bare har gemt her, der er alle sammen rust efter det stykke her. Så det vil sige, at hvis folk vælger at skære hertil, og ikke skifte det stykke her, så har den jo stadigvæk rust. Og det gør man, fordi så er man fri for at komme hen til døren og skal til at male i falsen. Det er derfor, man vælger at sige, nej, vi skifter kun hertil. Fordi det er nemmere. Det er meget nemmere. Og så lader man med lim. Og så skifter man, og så putter limen på bagefter. For man kan ikke putte limen på, og så svejse ned igennem limen. For det må man ikke. Så ødelægger du limen af. Og derfor går vi så langt væk, som vi gør, for at være sikker på, at limen ikke bliver ødelagt. Så man kan ikke skifte den hertil kun, og ikke skifte det der. Jo, det kan man godt, men så er rusten ikke væk.